til den her video. Så kan vi have det. Og velkommen tilbage til kanalen. Det er ved at være virkelig lang tid siden, at jeg sidst har lavet en video. Det må jeg virkelig undskylde. Jeg har haft, haft så meget at se til. Og jeg har virkelig bare ikke haft sådan tid til at lave video. Og det håber jeg selvfølgelig også, I forstår. Men i den her video, det er, at vi træner lidt, hvilket jeg kan se. Så vil jeg fortælle om, hvorfor jeg sådan ikke har været på i 3 uger. Og undskyld, og hvad der sådan sker i mit liv lige nu. Fordi lige nu, der føler jeg sådan, ja, der er ret meget noget. Men lad os egentlig bare starte med den. Jeg har ikke været aktiv i 3 uger. Og det er jeg virkelig ked af. Det er ikke fordi, jeg ikke sådan gider at lave videoer overhovedet. Det er bare, jeg har haft sådan, jeg vil ikke sige, at jeg har været stresset, men jeg har været sådan en lille smule stresset, hvis det giver mening. Jeg har haft travlt med lektierne, mens jeg stadig har skudt Penny, og jeg har bare virkelig haft voldtravlt. Jeg har også, hen i skolen har vi sådan noget nisser, og jeg skal også have lidt tid til mig selv og sådan. Så derfor har jeg ikke rigtig haft tid til at lave videoer. Og så skal jeg også være sammen med veninder og alt det der, venner og alt det der. Så jeg har ikke rigtig haft tid til ligesom at lave videoer. Men det kommer jeg sådan, nu laver du snart juleferie, og så ved jeg, at jeg vil komme meget i gang igen og være mega aktiv og bare kaste video op dag igen og hver dag. Og det var faktisk også min, jeg sagde, at jeg ikke skulle lave nogen julefilmer, men mig og en anden, vi var gået i gang med at lave en julefilmer. Men jeg havde alt det her, jeg skulle nå, og jeg følte bare stress, og så når jeg havde tid, så havde jeg bare ingen lyst. Så vi nåede kun at få lavet 7 afsnit. Og jeg kunne selvfølgelig godt lagt dem op, og så kunne vi bare skynde os at lave flere. Men jeg følte bare ikke for at redigere dem overhovedet. Jeg fik det forfærdeligt, og så jeg har bare brug for sådan lige at, ja, sådan trække mig lidt tilbage og holde en pause. Og det håber jeg selvfølgelig også, at I forstår. Og jeg har så vildt mange sådan spørgsmål, om jeg ikke snart kan lave videre på min serie og sådan. Jeg har sygt mange serier i gang, og I kender mig, jeg kan godt lide serier og alt det der. Men jeg tager det sådan lidt stille og roligt, fordi altså jeg kan virkelig ikke lave sådan en video under pres. Når jeg har lyst til at lave videoer, så laver jeg rigtig mange videoer. Når jeg virkelig ikke kan lave videoer, så holder jeg sådan en pause og sådan slapper lidt af. Og så ja, der kan godt komme pauser, men jeg gør også mit bedste for at være aktiv, fordi jeg elsker at lave videoer, og det tror jeg altid, jeg vil gøre, for jeg synes, det er så hyggeligt, men ja. Det er sådan lidt svært at lave det hele. Okay, men hvis der er nogen, der ikke vidste, så vil jeg inde i sneverden lige nu. For at lave sådan nogle missioner. Jeg ved ikke, om I kan komme derind, det tror jeg ikke, hvis man starter der. Ellers så kan man bare lige se byen. Det er mega hyggeligt, den her by. Jeg kan virkelig lide den. Det er bare sådan, ah, we be like. Okay. Men lige nu, der skal jo finde sådan en ting, der popper ud. Når vi skulle trykke på den. Fail. Se, den der skal vi fange. Det er mega nice herinde, også fordi man glider i det her, så det er sådan mega godt, sådan en god detalje. Eller hvad man siger. Jeg kan virkelig godt lide den her by. Den er vildt kreativ. Jeg elsker den her. Men ja, jeg håber også sådan, I forstår, hvorfor jeg ikke har været så aktiv på det seneste. Og også sådan, jeg skal nå ride, og jeg skal nå at se julen nu, for endnu mere træffer, jeg skal også nå at se julefinderne. Jeg følger med i det der snefald, og hvad hedder den anden? Og jeg tænker jeres juleaventyr. Og så vil jeg gerne spørge, hvilken julekalender I ser, og hvilken I synes, der sådan er bedst af de sådan, der er der. For det kan være ret spændende at høre. Min, det er helt klart, tænker jeres juleaventyr, og egentlig snefald, jeg begyndte sådan at græde. Altså jeg begyndte ikke at græde, men jeg fik sådan en tår i øjnene, da der skete det der med den der hund Kasper, og den sådan lidt væk, og ja, det kunne jeg virkelig ikke lide. Men sådan er det jo. Og jeg glæder mig sygt meget til at se afsnit i dag. Jeg tror, det er afsnit 6, der kommer i dag, det kan jeg ikke huske. Nej, det er, ja, det er 6. Så jeg glæder mig sygt meget om. Fordi jeg synes, det er sådan mega hyggeligt. Så det er jo bare super. Okay, vi har rigtig meget her. Har jeg en mission eller hvad? Ej, hvor griner han. Nå, men jeg skal lige tilbage sådan til Steve for lidt en løb, så jeg vender tilbage. Så er jeg kommet tilbage sådan til Steve. Og nu skal jeg bare lige løbe de her normale løb, og bare snakke videre om, hvad der sker, og alt det der, og jeg tænkte på, hvad for, jeg ved ikke, om jeg har spurgt om det her, der er gået lidt tid, jeg fik lige de her julemissioner. Men hvad for nogle, hvad for nogle julestjerner ser I, og hvad for nogle bedste, den har jeg, det har jeg spurgt om. Men ja, jeg er stadig nysgerrig, hvad I ser, og hvad I synes, så er sådan
Af de bedste er sådan TV-julekalender, og hvis jeg har egentlig følge med på her på YouTube, så er det også meget spændende. Men ja, det kunne jeg godt tænke mig at vide. Sådan at elsker jeg bare sådan at få at vide og kigge mig lidt med listen, når jeg keder mig sådan. Men i hvert fald, så vil jeg også lige snakke om min anden profil med min par Penny. Det er rigtig svært at være aktiv på sådan to kanaler, ikke? Og jeg har også en Sims-kanal, som jeg bruger meget sjældent. Jeg bruger den faktisk ikke så meget mere, men jeg bruger den lidt. Og jeg vil selvfølgelig tage dem ind sådan til sidst den her video, så I bare kan trykke på billedet. Og så tryk abonner, hvis det er det, I har lyst til. Men i hvert fald, så har jeg mine to andre kanaler med Sims-kanal, som jeg ikke bruger så meget lige nu. Men jeg har sådan nogle perioder, hvor jeg sådan lige spiller Sims og lægger noget op. Og så har jeg min Anna Penny, som jeg lægger noget op hver tirsdag. Og så kan jeg også lige gerne følge mig på min Instagram, som hedder Anna Penny. Så der kan I følge med i sådan, hvad jeg skal lave for nogle videoer, og min opdatering daglig, og alt muligt afstemninger for, hvad jeg skal gøre, og sådan lidt alle mulige ting, der sker ind på min Instagram. Så det kunne bare være mega nice, hvis I gad at gå ind og følge mig på de tre ting, hvis I har Instagram og sådan. Men så vil jeg også lige sige, angående julekalender, jeg havde jo rigtig tænkt, at jeg skulle lave en hemmelig julekalender, og den så bare skulle poppe op og alt muligt. Jeg tror, at der kommer en næste år, men jeg ved det selvfølgelig ikke med sikkerhed. Det kommer an på, hvordan det ser ud næste år. Vi har 7 episoder nu, ja, men det kan også være, at vi har 14 episoder næste år. Det er selvfølgelig nok, så, men så er der også bare lige det der med, at jeg skal have redigeret det og alt det der. Men i hvert fald næste år, der regner jeg med, at der kommer en julekalender, men det håber jeg bare, at I venter på. Indtil da, så må I nøjes med alle mine normale serier og hygge jer lidt med det, fordi jeg elsker også at lave normale serier i det hele taget. Det er rigtig hyggeligt, men det er også nogle gange lidt stressende, så der er tit, hvor jeg ikke rigtig lige har sådan tid til alle de der ting der. Jeg plejer nemlig at redigere på min computer, men den kan ikke rigtig zoome ind, som jeg gør i min serie, så derfor skal jeg overføre det til min telefon, og jeg skal ret meget for, at det ligesom bliver en okay serie, som man faktisk magter at se. Så derfor har jeg ret meget sådan at få gjort i den her i de her serier. Så derfor laver jeg det heller ikke særlig tit og sådan. Men jeg gør selvfølgelig mit bedste for at lave nogle sjove serier, også hvis jeg lige magter det. Og så nogle gange gælder det som lige at have en med, og så skal den person også lige kunne. Og ja, der er ret mange ting, jeg sådan skal kunne, hvis det giver mening. Men jeg gør selvfølgelig mit bedste for at være aktiv. Det kunne være mega fedt, hvis jeg var aktiv igen, tænker jeg selv. Jeg synes selv, det er fedt, sådan, hvis man følger en, som man virkelig elsker, og personen, der holder pause, det er mega nederen, og så sidder man bare der. Hvornår kommer der en video op? Altså, hvornår kommer en video op? Og der er måske en del af jer derude, som godt måske kan lide at se mine videoer, men så også sådan er sådan lidt, at I ikke sådan lægger mærke til, hvis I kan lægge en video op. Og så er der nogen, der har skrevet, om der ikke snart kommer en video op, og de har sådan savnet videoer og sådan. Så det er jo sådan lidt forskelligt, om folk lægger mærke til, at man er sådan væk og sådan. Men nu bliver det jo snart juleferie, og i juleferien, der tror jeg, jeg har lidt mere tid til at lave det sådan. Jeg kommer også til at lave et haul, dog ikke på den her profilkanal. Jeg kommer til at lave et haul inden for Anna og Penny, så I kan da lige gå ind og følge den, så I kan se, hvad jeg har fået julegave. Og fællesgave, for jeg har snart fødselsdag. Okay, overhovedet ikke snart. Jeg har fødselsdag i marts, men det kunne da være meget fedt, hvis I sådan gik ind og følgede mig på min Anna og Penny kanal, så I sådan kunne se alt det, jeg gik og lavede. Det kan være ret hyggeligt. Og der er sådan, jeg følger også en del af jer derude, og sådan, det er også mega hyggeligt at se jeres videoer, lige når vi snakker om følger og alt det der. Det er mega nice at se jeres videoer, og sådan, folk laver sådan i deres fritid, og hvad for nogle videoer de tænker, og sådan få lidt inspiration fra andre. Jeg ser rigtig mange andre starte videoer, jeg ser dem ikke til. Nu hvis de sådan virkelig falder mig ind, men ellers så følger jeg dem bare og støtter dem, hvis det giver mening. Det tror jeg, jeg ved det ikke. Men i hvert fald, ja, så er det sådan, jeg kan virkelig godt lide sådan at følge folk, bare sådan se, vi ligger op. Som sagt, de der SSO-idéer, dem fik jeg også, fordi jeg så en lave det, og det var mega nice, det hun lavede. Mine, de er mindre gode, men øst siger det bare, at jeg er i gang med at lave en tur, men det er også lige med at få redigeret de der billeder der, det tager også virkelig sin tid, og nogle gange så magter det ikke, og så bliver det ikke til noget. Men ja, en dag så skal det nok komme op toeren, det lover jeg. Jeg er allerede så godt i gang med at lave den, så det lover jeg godt. Og husk det her, det siger jeg sådan rigtig tit, men husk at inde på en Brave Night, inde på min
starttid, så kan du gå ind under playlister. Og så har jeg lavet sygt mange playlister. Jeg har brugt 2 timer på at ordne et system på hele kanalen, så I kan se alle mine videoer, næsten de fleste er derinde. Ser jeg sådan nogle, der er flere afsnit af og sådan. De vil ligge inde under de her playlister, så I bare kan trykke en gang, og så kan I se. Min første video ligger i en af dem i champ video, der ligger min første video. Og det er min stemme, den er meget forandret, vil jeg sige. Jeg har også tænkt mig, at måske, hvis I må godt lige skrive ned i kommentaren, om I vil have en, hvad hedder det? Hvad hedder det nu? Ej, nu har jeg glemt, hvad det hedder. Sådan en video, hvor jeg ser tilbage på min gamle video og reagerer på min gamle pinlige whatever video, sådan nogle lidt ældre videoer. Jeg har i hvert fald også sygt mange pinlige videoer, så I kan lige skrive ned i kommentaren, om I skal bare reagere på nogle gamle videoer, eller om I skal reagere på nogle pinlige videoer. For jeg ved, og de er stadig offentlige, de her videoer, jeg har. Så det er jo super, men i hvert fald, så har jeg nogle pinlige videoer, som jeg fortryder, jeg har lavet. Altså sådan, så jeg ligner bare en kæmpe spade, altså. Så ja, det kan vi godt lave, hvis det var det, I havde lyst til. Okay. Men i hvert fald, så må I, altid hvis I får video der, så skal I bare skrive det, jeg bliver rigtig glad, hvis I sådan skriver video i der, og sådan alt muligt, jeg kan lave en ny serie eller noget. Jeg ser for det meste jeres kommentarer. Altså, jeg har sådan en besked, så hvis ikke, jeg plejer for det meste at få en besked, hvis der nogen sender mig en kommentar, og det ellers, så kan jeg se, så jeg bliver altid ned og se, om jeg har fået flere kommentarer på den video, og så svarer jeg ligesom på dem. Jeg har fået også nogle fra et år gammelt video, og det betyder virkelig meget for mig, at jeg kan se, at der er nogen af jer, der sådan går ind på min kanal og bladrer ned og ser nogle old gamle videoer. Det gør mig vildt glad. Jeg elsker selv at se sådan andre gamle videoer. Sådan, det er så hyggeligt at bruge en weekend på det. Ja, det kan jeg godt bruge en weekend på. Men jeg synes, det er mega fedt, når jeg får kommentarer fra sådan flere års gamle videoer, og det gør mig virkelig, virkelig, virkelig glad. Så tusind tak til alle, der sådan ligesom, hvad hedder det, følger sådan med mine gamle videoer, det gør mig virkelig, virkelig glad. Er det der den nye kanal? Den skal jeg have på et tidspunkt, men lige nu, der skal jeg ikke have den. Jeg har vildt mange hits, jeg skal nu have. Jeg skal have en spirit, og jeg skal have den der anden, og så, jeg skal gerne have en af alle heste herinde, har jeg besluttet. Så det er godt, men det har jeg næsten af for. Jeg kan ikke se en, der ikke har. Nej, jeg tror, jeg har alle, så det er skide godt. Hvorfor fanden lukker Savannah ind hele tiden? Hun lukker ind, ud, ind, ud. Jeg har ikke set, hun lukker ud. Jeg har bare set, hun lukker ind 3 gange nu. 3 gange, ja. Skal vi lige se? Det irriterer mig lidt, faktisk. Nå, okay, der stod lukker af. Okay, det var mig, der ikke ser. Jeg ser kun, når hun sådan som kigger, lukker ind og det der. Så det er jo super. Men jeg rider mine haflinger lige nu, hvis ikke jeg har lagt mærke til. Jeg plejer aldrig at ride den her haflinger. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg har bare lyst til at træne hun. Men det er også vigtigt nogle gange at træne nogle gange. Jeg tænker sådan, når jeg har fået trænet alle mine heste, jeg begynder sådan på startstep igen, jeg synes, det er ret hyggeligt at lave lige nu. Jeg føler bare for at lave sygt mange videoer og alt det der. Så jeg vil begynde at træne rigtig meget igen, og så når jeg får trænet alle mine heste, og de er sammen med 15, så går jeg i gang med at købe flere heste igen. Så det er jo super. Næsten alle mine heste er level 15, det er bare min nyeste heste, dem har jeg ikke lige magt at træne. Og ja, der var også en dag, jeg løb næsten alle løb hver dag, så det er jo. Jeg havde rutine, som jeg skulle løbe hver dag, og det gjorde jeg i starten rigtig meget. Jeg gjorde det sådan det første halvår, det er også derfor, jeg har fået sygt mange i level, hvad hedder det, i level 15 alle sammen og sådan, så det er jo rigtig nice. Men ja, jeg tror, at det her det bliver sidste løb, og så tror jeg, vi skal til at slutte den her video af, fordi det, jeg føler, at den er allerede okay lang, siden jeg har nået så mange løb, men jeg synes også bare, det er virkelig, virkelig hyggeligt at lave de her videoer. Jeg elsker virkelig at lave dem. Jeg bare kan sætte mig ned med min computer og bare træne og have noget i gang med. Og så samtidig bare sige, hvad der kommer lige på mit hjerte lige det sekund. Altså, det betyder virkelig meget for mig. Og der er også rigtig mange, der sidste video har fået sådan 400 visninger eller sådan noget. Det er rigtig nice. Det er jeg mega glad for. Og så i min computer, den gik lige ud. Eller ikke gik ud. Men optagelsen kan kun være 10 minutter. Så nu ved jeg, at den har været sådan i hvert fald 15 minutter, så det er nok meget godt, at jeg er ved at være færdig med den her video. Jeg føler lige, for den var lang også. Men ja, jeg synes, det er rigtig fedt, at I kan lide de her videoer. Også når jeg sådan går ind og ser
på, hvad I har sådan like og sådan, så har jeg fået ret mange likes ind på det, at vi træner lidt. Så det gør mig også sygt glad. Og nu har vi lavet 7 afsnit. Det er det 7. afsnit. I starten, der var jeg sådan, mæh, det magter ikke det her. Og I var også sådan lidt, ah. Men nu så begynder jeg at lave 3. afsnit. Det er sådan, de 2 første afsnit, de var kedelige. Der var ingen, der kunne lide dem. Altså, what? Men nu synes jeg, de sådan, der er ret mange. Jeg laver dem ret tit siden det 7. afsnit. Og det er ikke så lang tid, siden jeg lavede min første. Og I er positive om det, så det gør mig bare vildt glad. Så ja, jeg synes, det er mega fedt, at også bare sådan, som sagt, jeg kan sætte mig ned, sige lige, hvad der kommer mig i tanke om, og sådan, og jeg kan stille jer nogle spørgsmål, og sådan, og ikke svare på dem. Det synes jeg er mega, mega nice. Jeg er træt nu. Klokken er ikke engang særlig meget, den er sådan, den er 8 minutter over 4, så det er jo super. Men jeg synes mig, jeg sammen skal lave, og ja. Men jeg vil bare sige tusind tak, fordi I gør til med i den her video. Husk, at hvis ikke du allerede følger mig, så like. Nej, hvad? Husk, hvis ikke du allerede følger mig, så find mig lige, så du kan finde med mine fremtidige videoer. Og husk også, at jeg ringer mig lige hjem. Og husk også, at like den her video, så jeg ved, at du vil have flere afsnit, at vi træner lidt. Og så ses vi egentlig bare i næste afsnit. Hej hej.